Hej med jer. Vi skal snakke om type 1 diabetes, en sygdom, der rammer børnene, og hvis ikke man får den behandlet, så prøv lige at se en liste med ting, man kan komme til at fejle. Så det er rigtig vigtigt, at man får den behandlet, hvis man har det. Vi starter lige heroppe med at kigge på blodsukkerkurven, sådan at vi lige forstår, hvad det handler om. Så når man har spist, så stiger ens blodsukker jo, fordi at maden kommer ned i tarmsystemet, og så kommer kulhydraterne over i blodbanen, og så skal de fjernes, hvis ikke blodsukkeret skal blive for højt. Og det er altså her, insulin i vores krop går hen og bliver vigtig. Insulinen får blodsukkeret til at falde igen nemlig. Hvis blodsukkeret stiger til over 10 og helt op til over 12 millimolær per liter, så kommer vi op i det hyperglykemiske blodhop, altså blod med meget højt blodsukker, og det har altså nogle konsekvenser. Derfor er det vigtigt, at man kan udskille insulin, så man kan få det ned igen. Har man type 1 diabetes, så må man sprøjte insulin kunstigt ind for at sænke blodsukkeret igen. Type 1 diabetes, det er en autoimmun sygdom, som rammer i barndommen. Hvorfor rammer den så? Man er faktisk i tvivl. Man kan se, at det både skyldes arv og miljø. Så at klarlægge præcis, hvad der skyldes hvad, det er altså svært at sige. Men man får det altså ikke af at spise røde pølser og sodavand og pomfritter. Det er altså ikke noget med det at gøre. Det er sådan, at hvis vi skal forklare det her med autoimmun, jamen så er det jo sådan, at vi har nogle B-lymfocytter, som er en del af vores immunforsvar. De her B-lymfocytter, de svømmer rundt ud i vores blodplasma, og de fabrikerer antistoffer og sender ud i blodet. Og de her antistoffer her, nogle gange så sker der en fejl i vores immunsystem, sådan at den får lavet antistoffer, som kan genkende vores egne celler. Og det er det, der er tilfældet, hvis man har type 1 diabetes. Så laver man altså beta-celle-antistoffer. Og de beta-celle-antistoffer, det ligner sådan nogle Y-former her. Og Y-delen, den øverste del der, den kan altså genkende nogle overfladeproteiner på andre celler. Og i det her tilfælde, der kan den genkende overfladeproteinet på min beta-celle i bugspytkirtlen. Så vil de sætte sig på beta-cellen her, og så vil makrofagerne komme og simpelthen slå cellen ihjel, sådan at den her celle her, den dør. Og da det er en beta-celle, som hvis normale funktion jo er sådan her, så nu prøver jeg lige at forklare, hvad den normale funktion er, og så ser vi, hvad der sker, når det er, at cellen jo så går hen og bliver angrebet af immunforsvaret. Den normale funktion er jo, at den producerer insulin, når det er, at blodsukkeret er for højt. Insulinen sætter sig så i en receptor i vores muskler eller i vores fedtceller. Og når den sætter sig i den receptor, jamen så aktiverer den optagelsen af blodsukker, altså glukose ude fra blodet. Og det ryger så ind i cellerne og bliver fjernet fra blodbanen. Og det er vigtigt, fordi hvis der er for meget sukker ude i blodbanen, så tager vores krop simpelthen skade af det. Den kan ikke tåle det. Derfor, så når cellen den dør her, jamen så får vi jo ikke produceret insulin, og så får vi ikke givet et signal til, at vi skal optage blodsukkeret, og så vil blodsukkeret forblive ude i blodbanen. Derfor er det selvfølgelig et problem. Det her sukker, der så er i blodet, det bliver udskilt igennem nyrerne og igennem urinen i sidste ende, ikke også? Og det er også sådan, at når det er, at det udskilles i urinen, så trækker det en masse væske med sig, så man kommer til at tisse rigtig, rigtig meget. Og det betyder også, at man bliver rigtig, rigtig tørstig. Så det er faktisk sådan et af de første tegn på, at man får type 1 diabetes. Det er simpelthen, at man bliver tørstig, og man tisser rigtig, rigtig meget, ikke også? Nå, men hvis nu vi lige skulle prøve at se på den her lange liste af forfærdelige ting, man kan komme til at fejle, så er det sådan, at når man har hyperglykæmi, altså for højt blodsukker i lang tid, det er altså ikke noget, der kommer bare med én, altså hvis man har for højt blodsukker en dag, det er altså over længere tid. Jamen, man får et dårligt blodomløb, og det gør man, fordi at de her glukose, der er ude i blodbanen, det vil simpelthen sætte sig som nogle plaks på indersiden af blodbanen og give nogle forsnævringer og give et usmidigt blodkredsløb. Så det giver simpelthen dårligt blodomløb i øjnene, og det kan give blindhed, altså eller nedsat syn. Det kan give dårligt blodomløb i fødderne, så meget, at man kan gå hen og få sår på fødderne, som bliver sådan nogle sår, der ikke heler, og man kan gå hen og få koldbrand og skal have simpelthen have amputeret fødderne. Det kan også være hænderne.
Hjertet kan også gå hen og få problemer med dårligt blodomløb og jo blodpropper og sådan nogle ting. Så det er noget rigtig skidt. Nervesystemet kan også blive påvirket. Det perifære nervesystem kan blive påvirket, og det kunne fx være øjnene, så øjnenes bevægelse og evnen til at indstille linserne, altså pupillerne mener jeg, sådan om der er meget eller lidt lys og sådan noget, kan man have problemer med. Det sensoriske nervesystem kan også blive påvirket, det vil altså sige, at følelsen i f.eks. hænder og fødder kan simpelthen forsvinde, så man kan ikke mærke, hvis man slår foden og får et stort sår på foden. Og det er jo noget skidt, hvis det er, at man i forvejen har dårlig helende sår. Man kan også få brændende fornemmelser, så man simpelthen føler, at man har hænderne et sted hen, hvor der er for varmt. Ikke også? Så det er jo en forfærdelig følelse at gå rundt med. Det autonome nervesystem kan også blive påvirket. For eksempel de glatte muskler omkring blodkarrene. Og det er jo dem, der sørger for, at blodtrykket stiger, hvis man for eksempel rejser sig op. Så hvis man pludselig rejser op, så kan man få for lavt blodtryk og så falde om. Det kan også være blæren, sådan at man ikke kan trykke blæren sammen. Og på samme måde kan mavens muskler også miste naven, der styrer musklerne omkring maven, kan også blive påvirket, så man ikke kan klemme maden videre ned i tolvfingertarmen. Så I kan godt se, at det er en træls liste at tage hul på. Så derfor, hvis man har diabetes, jamen, så skal det behandles. Og det bliver behandlet med at få indsprøjtet insulin ind i kroppen og justere det til. Okay, men jeg håber, at I blev lidt klogere på type 1-diabetes i hvert fald. Tak fordi I lyttede med. Vi ses.